Velkommen til Rudolf. Hej så, og velkommen til min kanal igen. I dag, der har vi en speciel gæst med, ligesom i min anden video. Jeg er begyndt at tage ret mange specielle gæster med. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja. I dag har jeg Alec med, min bedste ven. Også kendt som Alexander. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Vi skal kæmpe mod hans mor I Nerf War. Og vi skal så bruge denne her. Dominatoren Dominator her. Nerf Zombie Strike. Den er ret vild. Og så skal så skal jeg bruge den her. Den er bu. Ja, og min mor, hun skal så Bruge sådan bruge en speciel en, som jeg ikke ved noget om. Nej. Hun har et kæmpe lager af Nerf guns. Ja. Jeg har stadig smænke i hovedet fra sidste gang, jeg lavede det der actionfilm. Sej. Men nu må... Hvad fanden laver du? Men nu må vi hellere sige... Farvel, og vi ses i Nerf War'en. Hej hej. Hej.